Yo folkens, Max her, og velkommen til en ny Fortnite-reaktionsvideo. I dag skal vi reagere på gamle clips med Ninja i Fortnite. Og før vi lige starter, så har vi fundet vinderen på gårdagens video. Og det var altså NG Gaming, som vandt skinnet. Og NG var lige at svare på selve min kommentar. Og så sender jeg skinnet til dig. Så stort tillykke til dig, NG Gaming. Hvis I vil have flere af de her skins eller giveaways på V-Box eller andet, så husk at subscribe og tryk på klokken. Og like og kommentere min video for flere giveaways. Og selvfølgelig brug min supporter creator code twitch_maxe33 i itemshoppen. Og jeg har for første gang prøvet Valorant i dag og fik en masse wins. Jeg synes faktisk Valorant er et mega fedt spil, og jeg tænker også der kommer nogle YouTube video med det snart, fordi altså jeg hygger mig sgu med det. Jeg streamede 4 timer og det gik altså så hurtigt, så Valorant bliver noget der kommer på min kanal snart, og glæder jeg til en video der kommer ud omkring det i hvert fald de næste par dage. Som sagt, vi skal reagere på noget Ninja Fortnite gamle clips med ham. Det er altid grinerne at lave de her reaktionsvideoer, især når I tager så godt imod. I tager rigtig godt imod videoen fra i går af, hvilket jeg virkelig sætter pris på. Så velkommen til alle jeres nye subs. Og jeg tænker bare, at vi skal hoppe ind i videoen med det samme. Vi har videoen her, og den hedder Old Ninja Fortnite Clips That Really Are Actually Funny. Så sjove clips, som faktisk er sjove med Ninja. Så jeg tænker bare, vi starter den her. Kæft, en intro, mand. Let's go. Vi har Ninja her. Kæft, et gammelt. Jeg ved ikke engang, hvad season det her fra. Season 2 eller 3. Og gør han det? Boom. Let's go. Det var hans gamle. Jeg elsker hans gamle. Han var så hype, mand. Don't break the brick down. Isn't that a thing? That's a thing, right? Don't do it. Don't do it. Don't do it. Like what's on the other side. I warned you. I fucking told you. Jeg ved ikke, hvordan kan man være så hype som Ninja, mand. Jeg ved det ikke. Imagine hvis jeg var så hype, XD. Nå, lad os se. God Ninja. Boom. What a snipe, man. Okay, jeg elsker hans reaktion. Okay, lad os se, hvad han kommer til at gøre her. Lad os se. Shitgun. Åh. Du ved, man er tæt på, man. Easy. Okay, er det en trap kill, han får nu, eller hvad? Okay. Ej, det var dengang, der var dem. Jeg fik aldrig prøvet dem der. Det må være season 1 eller sådan noget. Næsten. For jeg startede trods alt i sådan season 2. Det var sådan noget med, at de rister folk, mand. Det er sådan rigtig brødrister, mand. Ej, men jeg ville gad godt at prøve at spille Fortnite, hvor folk ikke kunne bygge, faktisk. Det kunne seriøst være grineren. Det kunne ærligt talt være grineren. Er der en, der bliver roasted nu? han løber seriøst forvirret rundt. Det er næsten synd, det der. Let's go. Ja, vi ses, Ninja. Hej, hej. Skal han sove nu, eller hvad? Hvad laver han? Trap kill. Easy. 19 kills. GG, Ninja. GG. Skal lige skide? Okay, vi ses. Boogie Nate. Seriøst, jeg savner også Boogie Nate. De var så troll, de var. Trapper. Ej, det er synd. Ej, hvor er det synd for ham. Ej. Så faldt de begge to ned. Ej, nej, det gjorde han ikke. Så faldt de begge to ned. Ej. Ej, så vandt han. Put a trap, dude. I put a hole to fall through, so. Ej, hvor er det uheldigt, det der. Ej, hvor er det uheldigt. really good raider. Ej. Rip. Ej, hvor nederen det. Det dør man jo ikke af mere, det der. Og det er den gamle zone, som I kan se. Gamle zone også. 15 kills. Let's go, Ninja. Og boom. Ej. Så dør han til. Ej, hvor er det uheldigt. Eller hvad? Nej, så sad det ind i en busk. No. Very good, Englando. Hi. Den gamle lyd på Scar også. Splash, you're dead, bitch. Lad os se. Det er sådan en rigtig påske. Eller nej, det er ikke påske, det der, det er jul, sagde vi. Åh! Okay, karma.
karma. Så får han bare lige 5 skud tilbage i hovedet. Ej, var det uheldigt, det der. Og boom. Ej, han bliver sikkert skudt på lige om lidt. Ej, han gør det ikke i virkeligheden. Jeg griner, hvis det er en, der kommer ind og dræber ham. Excuse me, Enrique, I have one question. Do you like disco? Nej. It's a dance-off! Ej, hvor er det sygt. Så no-scoper han ham. GG, 21 kills, man. Oh my god, dude. Nej, det var en blå bolt. Jeg troede lige, det var... Nej, sorry. Det var en grå bolt. Jeg tænkte også... Okay. What was that, man? Åh, oh, Dr. Lupo, man. He's shooting at you still. Did you just shoot him? I hit him! I knocked him in the mouth! Skød ham i munden, man. Ej, shotgun var så sindssygt der. Prøv lige imagine. 94. Jeg kan godt lide, han har både burst og skar. Nej, blå. Han har både blå burst og blå M4, mand. Eller AR. Skål. Yes, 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 yes. Give me 30 seconds. Fuck off. Give me first. Ej, hvor er du heldig. Ej, dengang der var buske. Kæft, jeg savner det. Bedre med mig at skrine. Nu er det jo kasser. Ej, hvor er du heldig. Ej, så blød. Rip. Ej, dengang man kunne dræbe sine teammates. Det var så dumt, det var. Det var så dumt, dengang man kunne dræbe sine teammates. Det var det virkelig. Ej, hvor er det synd for hans teammate, han bare skyder ham. Ej, han først opdagede det nu. Wow. Ej, prøv lige at overveje. Lobbyen. Lobbyen så sådan ud, mand. Ej, så dræber sin teammate, mand. Oh my god. Shroud! No, hold on, Oh. Relax. I'm gonna do it to him. Just wait. Here it is. Oh, what? Yes. You got it. You are out of your fucking mind, dude. Shroud, han er også bare sindssygt, han er. Shroud er så sindssyg. Han spiller, alle spiller han bare god til. Oh shit, man. GG, man. GG. Well played, ninja. Well played, ninja. Oh my god. Ninja. Er det random dudes, man? Hello. You aren't the real ninja, are you? Fun fact. I am. Oh my god. Ninja, I love you, bro. Yeah, Chuck. No homo. Full homo. Full blown, man. Lad os tage retail, man. Kæft, jeg savner det gamle map der. Yeah, let's do it, bro. Let's do it. Are you streaming? Yes, sir. Bro. Bruh. What's up, dude? What's I was trying G? To get Nick F30's live stream, but that didn't work out, but this is better. Hey, alright. Bro, what? Bruh. You got a good microphone. Ow. Yeah. Thanks. You're welcome. So there. I'm currently uploading a video on YouTube, so I might be a little laggy, yes, but you know. Your mic literally lagged the only time during that sentence. Det er ikke en løgn. Hvem fanden sidder og så uploader en video, mens de spiller? Yeah. Oh my
my god! Yo, hi, what's his name? Ryan. Oh, hi, Ryan. Oh. He said hi, Ryan. Oh my god! Oh. No way! I got you, baby! Hey. It helps that you're lagging around, they can't hit you. Yeah, I know. Blow it, Sophia, down, man. Language, Ryan! Language, Ryan, that's what he said. Oh, sorry, Ninja. Apology accepted. You're senpai. Get it, senpai. Åh, slurp, man. Jeg savner slurp. Oh my god, der er så mange ting. Jeg savner, man. Må de lige pludselig... Er der sådan en masse af de nye ting igen? Det kunne sæt med være fedt. Det kunne altså være fedt. Hahaha, hvor er det synd, det der. Det er jo synd for ham. GG, well played, man. Okay, hvis han får en på den her nade her. Ah, okay. Han ramte ham rimelig godt. Hvis han kaster en til, så calculator. Down on top of him. Ej, hvor er det sygt. 200 IQ. GG. Holy moly, what a nade. Calculated der. Vi ses, Ninja. Hej hej, du. Okay. Jeg elsker, han bare går. Nå. Videoen var... Holy shit, man. Det hedder med grinerne at se en masse af de gamle clips der. Det mener jeg, synes. I hvert fald, folkens, super fedt. Og synes, det kunne være så fedt, hvis Fortnite... Prøv at overveje, hvis Fortnite, de kom tilbage med en masse af de gamle ting. Det gamle map, Slurp, Chuck, mange af de gamle ting. Tilted Towns, det gamle retail, det gamle map. Du kan altså spille, hvis det gør... Altså, husk at like videoen. Husk at like videoen, folkens. Jeg håber, at nød videoen. I hvert fald, hvis I ikke ser med på min stream, så synes jeg helt klart, at I skal gøre det. For jeg sidder typisk og livestreamer næsten hver eneste dag på Twitch. .tv/maxa33 og I må have det som I ser ud. Pissegodt. Hej hej. Okay. Maxa gang, Maxa gang, Maxa gang. Yeah. Maxa gang, Maxa gang, Maxa gang. Yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Maxa gang. Er vi enige eller hvad?